4 grader normalvask. 60 grader til håndklæder og viskestykker. Sort af farverne. Ingen røde sokker med hvidt tøj. Læs vaskelappen. Hvis der står håndvask, så er det ikke et råd. Det er en advarsel. Find balje og stativer frem. Intet er tilfældigheder. Tjek lommerne. Luk lynlåse. Ingen panik. Sæt en ny vask over, imens du hænger en portion op. Disciplin. Kontrol. Fold de små stykker tøj sammen også. Ingen halve løsninger. Matchende farver på klemmerne. Giver bonus. Mellemrum mellem tøjet. Så tør det hurtigere. Luft mellem gulv og tøj. Tak. Real heroes for laundry. Domestic survival mode. Vaske kun deaktiveret. Tak. Real heroes for laundry. Domestic survival mode. Vaske kun deaktiveret. Mission complete. AI. Af Prodby her. Hey.